I denne her video vil jeg fortælle lidt om parameterdelte parametre. Vi vil bruge parametrene til vores browser herover, så vi kan sortere efter en hvem der har lavet tegningerne. Vi vil også bruge parametre i forbindelse med at lave en ventilationsplan, så vi kan se, hvad der er brugsrum og hvad der er opholdsrum, og hvor meget ventilation der skal ind i de enkelte rum. Det er ikke fordi det er en tegning, der skal stå helt alene. Det er blot til hurtig information, sådan så at man i forbindelse med forprojektet her kan lave nogle analyser af, hvor meget ventilation der skal bruges til boligen. Eller boligerne her. Sådan så vi også kan få det trukket ud i sheet og få lavet en forløbig ventilationsplan med nogle parametre i. Jeg vil starte med browseren og fortælle lidt om det. Og det er sådan, at der er nogle faste systemparametre. Der er parametre, som man ikke direkte kan fjerne. Og hvis jeg går hernede under min sheet, så vil I se herovre, der ligger nogle parametre her. Approved by, designed by, checked by, alle de her parametre. Det er nogle parametre, vi ikke direkte kan ændre på, og vi kan heller ikke skjule dem eller gøre noget andet. Det er systemparametre. Der er også nogle, der ikke er systemparametre. Det er dem, der ligger herinde, som er oprettet som formentlig shared parametre i forhold til den template, der nu er blevet bygget op. Men nogle af dem kan vi altså ikke gøre noget ved. Så jeg vil bibeholde den, der hedder drawn by hernede. Den lægger vi ned, når vi lægger noget på sheet, så kan vi bruge drawn by. Men vi har allerede heroppe besluttet, hvem der måske tegner, og hvem der arbejder, og måske har ansvaret for de forskellige tegninger, vi arbejder på heroppe. Så derfor kunne det være meget rart at lave en ansvarskode. Man kan oprette en, der hedder drawn by også her. Nu er den, der hedder drawn by hernede, som er en systemparameter. Den kan ikke tilknyttes views. Men jeg kan sådan set godt oprette en, som hedder det samme, som kan tilgå min view i år. Desværre kan jeg ikke hente den, overføre den fra den ene til den anden, for alle de her parametre, der ligger herinde på min sheets og min views, de er instance parametre, det vil sige, det er noget, der styrer hver enkelt view, hver enkelt sheet, og derfor skal de tages ind eventuelt to gange. Men det er jo så det, man må leve med. Hvis vi skal oprette en shared parameter, så foregår det herovre. En projektparameter, den er tilknyttet projekt, og kan ikke bruges på tværs af projekter, hvorimod shared parameter, de kan bruges på alle de projekter, I arbejder på studiet, og I kan også bruge dem senere. Jeg går ind og opretter en tekstfil under mit projekt ved hjælp af create, og så går jeg ind under mit projekt her og laver en, der hedder delt parameter. Og så har jeg givet den min initialer, så man kan se, hvem der har lavet den. Og så siger jeg bare gem der. Den er tom. Der er ikke lagt noget ind i endnu. Jeg starter med at oprette en gruppe, som kan bruges i for eksempel min views og sheets. Views og sheets. Den første parameter, jeg vil lave, som skal bruges op til min views, det er en ansvarskode, eller den kunne hedde drawn by i og for sig, ligesom den hedder hernede, så det vil jeg sådan set gøre det. Jeg kan godt oprette denne her parameter, også selvom den ligger hernede. Det er ikke måske det programmeringsmæssigt det bedste at gøre, men det gør jeg nu her, fordi så skal vi ikke operere med to forskellige parametre. Velvidende er den, jeg opretter her, ikke er en systemparameter. Og så siger jeg OK. Og så siger jeg OK. Så nu har jeg altså lavet en, der hedder drawn by, som en shared parameter, men den vil jeg også gerne bruge i mit projekt her. Så det vil sige, at denne her delte parameter, den kunne jeg lave hvilket som helst projekt, og så når jeg først har oprettet tekstparameteren, så kan jeg hente den ind, og så kan jeg bruge den i alle de andre projekter. Så det jeg sådan set gør nu, det kunne jeg gøre i hvilket som helst projekt, jeg starter op på. Så jeg går ind og siger add, og så går jeg ind og vælger min shared parameter, siger select og drawn by. Det er en instance parameter, det skal det være, for ellers kan jeg simpelthen ikke vælge min views herovre. Nu skal jeg jo ikke lægge den ind på sheet også, fordi der ligger den jo en i forvejen, der hedder det samme. Så det vil være ondt over for Revit at gøre det. Jeg ved ikke, om der sker noget ved det som sådan, men det vil i hvert fald være en udfordring. Om ikke andet, så vil det være forvirrende over for os selv. Så lægger jeg den under identity data. Sådan her, og så siger jeg OK til det. Spørger den, om man vil have en parameter ind, en value, det siger jeg bare OK til, og så siger jeg OK. Så når jeg nu går op under et view, for eksempel stueplan her, så kan jeg gå ind under identity data og se, der står drawn by her.
Og der kan jeg så skrive B'et af. Hvis jeg altså har lavet stueplanen, men det går ud fra, det jeg har gjort. Og første sal, den kunne jeg måske også have lavet. Og hvis man gerne vil vælge flere på en gang, så kan jeg tage både murmålstegninger, dem har jeg også lavet. Og når jeg har tastet ind, så kan jeg bare vælge fra listen her. Og så er der de andre tegninger, dem har jeg ikke tildelt nogen endnu, men nu vil jeg bruge det til noget. Jeg vil gå herop og gerne sortere efter, hvem der har tegnet, hvem der har står for ansvaret for de her tegninger. Så jeg går op under Browse Organization, så laver jeg en ny. Den kalder jeg Drawn By. Og filtrering, det kan man godt. Hvis jeg vil lave en, der viser jeg lige om lidt, en, der kun viser mine tegninger, så kan dem, jeg har ansvaret for, så kan jeg også gøre det. Så jeg går herind og vælger. Drawn by. Det var vist lidt for langt. Sådan der. Og family and type. Og så OK. Så kan jeg gå ind og sige OK her. Eller sætte flueben. Drawn by. Og så kan man se dem, jeg har lavet. De ligger her. Og dem, der ikke er blevet tildelt noget endnu. De er her. Så hvis jeg går ind og siger den der og den der. Det kunne være en anden. Så ryger de jo hernede som en anden. Og den der, den står jeg også for. Sådan der. Og så kan jeg gå not on sheet. Så viser den alle de tegninger, der ikke er lagt på sheet. Hvorfor nu vise det? Jo, fordi når man arbejder og lægger nogle ting ned på sheet, så vil man måske ikke have andre til at rode i det og skifte farve og skalering og begynde at sætte mål på og sådan noget. Så er de klargjort til at blive printet ud, og derfor så kan man altså lave den, der hedder not on sheet. Nu vil jeg lave en, der minder lidt om den med not on sheet her. Så hvis man går ind og ser, hvordan den er bygget op her, så kan man se, at den er sat til sheet name og så equal to none. Og det vil sige, at hvis der ikke er nogen navn på sit navn på, jamen så vil den blive vist herovre. Jeg laver en ny, og sætter jeg bare mine initialer ind. Og det skal være filtreret for drawn by, equal to, BJA. Så den viser altså alle dem, jeg ligesom har ansvaret for. Og det kan være family and type, sådan der, og OK. Så kan jeg gå op og sige OK, og så skulle den gerne vise alle dem. Jeg har lavet views B og A, og det kan man se i tegningerne her. Jeg har også lavet en 3D, så nu kan man altså sortere på den her måde. Det vil jeg også kunne gøre hernede. Så hvis jeg går ind under Browser Organization, så har jeg slettet den mere for at vise, hvordan man kan oprette den. Så går jeg ind under New, og så siger jeg Drawn By. Den bruger så en anden parameter. Denne her parameter, den der parameter, som er bygget ind, som i øvrigt også hedder drawn by. Så der kan jeg gå ind og sige, ja, drawn by, ikke mere. Filtrering, der er ikke nogen filtrering her. Sådan der, drawn by, OK. Og så vil man kunne se, at der er nogen, der slet ikke er noget på, og en, der har lavet forskellige tegninger her.